eftermiddag. Siden kirkens begyndelse for 2000 år siden, så er det at tilhøre Kristus, det at være en efterfølger af ham, det at være en genfødt kristen, det har været, og det vil fortsat være en kamp, indtil Jesus kommer igen. Det er en kamp. Da Jesus han gik på jorden, så kaldte han mennesker med de meget enkle ord: kom og følg mig. Kom og følg mig. De ord repræsenterede et kald om at give afkald på sit liv. Om at leve ikke længere for sig selv, men for ham, som har kaldet en. Til at følge ham, hvorhen han går. Til at bære det kors, han kalder os til at bære. Og det vil sige villigheden til en dag at miste sit eget liv for ham og for evangeliet. Ordene betyder det samme i dag. Og kaldet skal lyde klart også i dag fra skriftens ord. Når kaldet går ud til mennesker i ånd og kraft. Kom og følg mig. Kom og følg mig. Og vi som følger ham, vi ved, at det at følge ham er en kamp. Det er en daglig kamp imod verden og kød og djævlen. Og selvom vi er blevet nye skabninger i Kristus, som vi har hørt om i dag, vi har aflagt det gamle liv og med dets kødelige begær, og vi er blevet kaldet til at være hans børn og vandre i ånden og i lyset og i sandheden, jamen så ved vi også, at der i vores kødelige legemer hersker synd, som vi stadigvæk dagligt må afleve i vores sind og vores tanker, i vores motiver, i vores handlinger. Der hersker således en indre kamp, men også en åndelig kamp omkring vores tro. Når et menneske ved Guds nåde bliver frelst, så bliver han budt velkommen ind i Guds familie. Men samtidig så bliver han jo også kastet ud i en voldsom krig, hvor fjendens mål er at kvæle hans tro. Og derfor så opmuntrer skriften os til i 1. Timotheus kapitel 6, vers 12, at stride troens gode strid og gribe det evige liv, som du blev kaldet til. Jeg er sikker på, at der er mange, som er her i dag, som har kæmpet nogle voldsomme kampe. Nogle kampe, som har været meget hårde. Og nogle har fået nogle hårde slag, men de har rejst sig igen. Nogle har oplevet også kampen i andre menneskers liv, andre mennesker, som har været tæt på jer, at den kamp uundgåeligt har hævet jer med ind i deres kamp. Og I har mærket smerterne og konsekvenserne, når fjenden har været på rov i deres liv. Der står om ham, vores modstander, at han går omkring som en brølende løve og leder efter nogen at sluge. Det står i 1. Peters brev, kapitel 5, vers 8-9. Men så står der også, stå ham imod faste i troen. Og i Jakobs brev, der står der i kapitel 4, vers 7, stå djævlen imod, så vil han flygte fra jer. Amen. Midt i det her liv, som vi lever her, så er det en kamp. Og så står vi her, og vi gør os nogle erfaringer. Vi drager nogle konklusioner, både ud fra vores eget liv og ud fra vores egne oplevelser. Og den måde, vi oplever verden på og ser verden på omkring os. Men også ud fra, når vi betragter andre menneskers liv. Men mange gange så de konklusioner, vi drager, dem drager vi ud fra sådan nogle menneskelige rationaliseringer. Frem for den sandhed, som Bibelen forkynder os. For eksempel så iagttager vi, at der findes mennesker, som befinder sig i mange forskellige kategorier. Der er dem, som bekender sig som kristne, og siger, at jeg er kristen, og jeg går i kirken hver søndag osv., men når man kigger på deres liv, så lever de et liv, der slet ikke afspejler deres bekendelse. Og så er der så dem, som bekender sig som kristne, men som kæmper en kamp
og omkring deres tro og er i tvivl om, og har frygt og uvidsthed omkring deres frelse, men når man kigger på deres liv, så kan man se tydelige tegn på en vækst i hellighed. Og så er der dem, som bekender sig til troen, og som bliver frelst, eller umiddelbart bliver frelst, bliver fyr og flamme, og fulde begejstring og vidner for alt omkring dem. Og så går der en periode, hvor der er kamp og modstand, og så falder de helt væk, og lever igen i verden som hedning. Og så er der naturligvis dem, som ikke er kristne, og som heller ikke har lyst til at være kristne, og faktisk slet ikke har noget ønske overhovedet, om at have noget med nogen kristne at gøre, eller høre evangeliet. Men så er der også dem, som ikke er kristne, men som har en særlig nysgerrighed og en særlig åbenhed og et ønske om at vide mere om den kristne tro. Så vi ved, at mennesker befinder sig i mange forskellige kategorier. Og det er nogle kategorier, hvor vi måske også selv på et eller andet tidspunkt har været i vores liv. Bibelen beskriver faktisk alle disse kategorier af mennesker og giver stor indsigt om dem i relation til frelsen. Apostlen Paulus, han var faktisk i den kategori, som hverken bekendte sig som en kristen, eller ønskede at være en kristen. Faktisk så havde han de kristne, og ønskede ikke, at nogen andre skulle blive kristne. Han ønskede faktisk at forhindre nogen i at blive kristne. Han arbejdede for at udrydde de kristne. Lige indtil Jesus mødte ham. Lige indtil Jesus brød ind i hans liv og mødte ham. Når vi tænker på vores eget liv, og vi betragter andre menneskers liv, jamen så rejser der sig naturligt en masse spørgsmål. Hvordan skal vi klare den her kamp, vi står i? Hvad sker der med dem, som ikke klarer det? Hvad skal vi tænke om dem, som falder fra troen? Kan man egentlig miste sin frelse? I så fald, hvordan skal jeg egentlig være sikker på, at jeg klarer det? I dag så vil jeg gerne behandle nogle af de her spørgsmål i den her prædiken, som jeg har valgt at give titlen Fri, frelst og forsvundet. Om lidt så kommer jeg ind på, hvorfor jeg har valgt den titel. Men først så vil jeg gerne indlede med et skriftsted, som vi skal tale om nogle af de teologiske perspektiver, som vi skal være opmærksom på, når vi forsøger at besvare nogle af de her vanskelige spørgsmål. Hvis I slår op med mig i Johannes evangeliet, det 10. kapitel, så skal vi læse der nogle få vers, fra vers 27 til vers 30. Johannes evangeliet kapitel 10, og fra vers 27 til 30. Og der står: Mine får hører min røst, og jeg kender dem, og de følger mig, og jeg giver dem evigt liv, og de skal aldrig i evighed gå fortabt, og ingen skal rive dem ud af min hånd. Det min far har givet mig er større end alt andet, og ingen kan rive det ud af min fars hånd. Amen. Jeg tror allerede her med de her 3 vers, at vi får besvaret nogle fundamentale spørgsmål omkring vores frelse. Jeg skal ikke give en sådan meget dybdegående udlægning af den her tekst, fordi der er mange andre passager, som vi også skal ind på, og vores tid er lidt begrænset. Men som udgangspunkt så bliver det klart for os ud fra de her få vers her, at Jesus han karakteriserer dem, som er hans får, det vil sige de troende. Han karakteriserer dem med 6 meget klare sandheder, bare i den første sætning. Den første sandhed. Mine får hører min røst. Den troende hører, når Jesus taler. Og der er ikke tale om her, at det er bare sådan en naturlig evne til at registrere auditiv lyd. Men det er en åndelig gave, som Gud giver til at forstå, hvad er det, Jesus han taler om. Johannes åbenbaring beskriver dem, som har ører til at høre, hvad ånden siger til menigheden. Og Jesus selv siger det også i Matthæus evangeliet kapitel 13, som vi også kommer ind på lidt senere, at den, der har ører, skal høre. Den, der har ører, skal høre. Underforstået, at det er altså ikke alle, der har
høre. Det er ikke alle, der kan høre i åndelig forstand. Og den anden ting, det er, at han kender dem. Han kender dem. Og når der står det, så ved vi, at der ikke blot taler om, at han har et bekendtskab med dem, men der taler om en frelsende relation. Jeg synes, at en af de mest skræmmende skriftsteder i Bibelen, det er Matthæus evangeliet kapitel 7, vers 22. Du behøver ikke at slå dig op. Men ligesom der er en, der sagde, at nogle af de skriftsteder, der skræmmer mig, det er ikke dem, jeg ikke forstår, men det er dem, jeg forstår. Og det her, det er altså en af dem. Og der er det modsatte tilfælde i forhold til den her relation her, hvor der står, mange vil den dag sige til mig, Herre, Herre, har vi ikke profeteret i dit navn, og har vi ikke uddrevet dæmoner i dit navn, har vi ikke gjort mange mægtige gerninger i dit navn, og der vil jeg sige dem, som det er, jeg har aldrig kendt jer. Det betyder ikke, at Jesus han ikke vidste, hvem de var. Det betyder, at han havde ikke en frelsende relation til dem. Den tredje ting, det er, den troende er kendetegnet ved, at han følger Jesus. Han følger Jesus. Der er mange i dag, som har en fejlagtig opfattelse af, at man kan være en kristen uden at følge Jesus. Fordi man engang løftede hånden, og man gik frem til alteret, og man bad en bøn, at så er man frelst. Men man har aldrig sådan rigtig dyrket sin tro. Men den dag, der blev man frelst, fordi man sagde ja til Jesus, som har været med på bønnen. Det er ideen om, at Jesus han kan være frelser uden nødvendigvis at være herre. Men det vores tekst siger her, det er, mine får følger mig. Og vi var inde på indledningsvis, at det betyder, når Jesus han siger, kom og følg mig. Kom og følg mig. A.W. Pink, han sagde, if he is not Lord of all, he is not Lord at all. Hvis ikke han er herre over alt i mit liv, så er han slet ikke herre over det. Den fjerde ting, han giver dem evigt liv. Han giver dem evigt liv. Og her der er der to fantastiske sandheder. Det første det er, at det er Jesus, som giver livet. Og det andet det er, at det er evigt. Amen. Og det er ikke kun ligesom evigt indtil, at omstændighederne afbryder den virkelighed. Nej, det er evigt. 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 Punktum. Nummer 5. Dem, som er hans, skal aldrig i evighed gå fortabt. Når der på grundsproget på græsk står aldrig i evighed, så er det en måde, hvor man laver en meget, meget kraftig understregning med store bogstaver 2, tykke streger under og highlighter og alt, hvad der overhovedet kan fremhæve teksten. Der skal fortælle os, at muligheden for at gå fortabt, hvis man tilhører Jesus, er ikke eksisterende. Det kan ikke ske nogensinde aldrig i evighed. Men for dem, som måske stadig ikke helt har forstået hans meget kraftige understregning her, så siger Jesus, så tilføjer han i vers 28b, ingen skal rive dem ud af min hånd. Ingen. Hvad betyder det ord? Det betyder ingen. Ingen, hverken dig selv, eller nogen andre, eller magter, eller myndigheder, eller verdensherskere. Ingen som helst. I himlen, eller på jorden, eller under jorden, har nogen autoritet til at rive dem ud af hans hånd. Paulus han understreger den sandhed i de meget kendte vers fra Romerbrevet det 8. kapitel. I behøver ikke slå op, men der står i vers 38-39, at hverken død, eller liv, eller engle, eller magter, eller nogen nuværende, eller noget kommende, eller kræfter, eller noget i det høje, eller i det dybe, eller nogen anden skabning, kan skille os fra Guds kærlighed i Kristus Jesus, vor Herre. Gud elsker os ikke på grund af os, men på trods af os. På trods af vores synd, på trods af vores oprør imod ham, så valgte han at kaste sin kærlighed på os. Og det giver os styrke til vores overbevisning om, at det ikke afhænger af os. Det afhænger ikke af os, men det er ved hans nåde,
Der står i Romerbrevet, det 9. kapitel, vers 16, så afhænger det altså ikke af menneskers vilje eller stræben, men af Guds barmhjertighed. Amen. Er det ikke fantastisk at vide? At det ikke er os, det gælder, men det er, hvad hans nåde, det er, hvad hans barmhjertighed. Men på trods af de så meget emfatiske udtalelser, både fra Jesus og Paulus, så er realiteten den, at mange, hvis ikke majoriteten af evangeliske kristne, i hvert fald i Danmark, nok har den overbevisning, at man godt kan miste sin frelse. Og det er der en grund til. Jeg skal ikke give nogen lang historisk forklaring på det, fordi så vil vi ikke blive færdige i dag. Men det vi har at gøre med her, det hænger sammen med en bredere årsag. Nemlig, at der er forskellige distinkte måder at forstå henholdsvis Guds rolle og menneskets rolle i frelsen. Under hele den teologiske paraply, man kalder soteriologi, eller som betyder frelseslæren, så har vi en læresætning, der hedder de troendes udholdenhed. Og det er specifikt den, som jeg behandler her i dag. Og med hensyn til den læresætning, så hele spørgsmålet, kan man miste sin frelse? Så er der to distinkte synspunkter. Det første synspunkt, det er det arminianske synspunkt, som er det mest fremherskende i dag, nemlig det som sagt, at det er muligt for sande kristne at vende Gud ryggen og ikke holde ud til enden, og dermed miste det evige liv, som Gud engang har givet ham. Synspunktet knytter sig som sagt til frelseslæren, og det er en lærer, der siger, det er en frelseslærer, som har menneskets frie vilje som dets helt centrale holdepunkt. Det er en lærer, der siger, at mennesket både har magten og initiativet i sin egen vilje til at tro på evangeliet til frelse. Bibelens lære om forudbestemmelse, det har således at gøre med, at Gud han så ser ind i fremtiden, og så udvælger han dem, som han kan se på et eller andet tidspunkt, vil vælge ham og vælge at tro på evangeliet. Med denne frie viljes suverænitet til at vælge frelsestroen fra eller til, så er implikationen også, at man efter sin frelse kan forkaste Gud og dermed miste sin frelse. Det andet synspunkt, som er det bibelske synspunkt, vil jeg argumentere for, er, at Gud tager initiativet. At Gud han vækker døde mennesker til live. Som der står i Efeserbrevet kapitel 2 og vers 1. Også jer har han gjort levende, jer der var døde i jeres overtrædelser og synder. C.S. Lewis han sagde meget rigtigt. Kristus kom ikke for at gøre dårlige mennesker gode. Han kom for at gøre døde mennesker levende. Vores tilstand er ikke dårlig, den er dyster. Vi er ikke syge, vi er døde. Døde mennesker har hverken magten eller initiativet i deres egen vilje til at tro på evangeliet til frelse. De må først gøre sig levende. De må først gøre sig levende, så de kan tro. Og Bibelen lærer, at det er Gud, der gør levende. Men den lærer også, at det er Gud, der giver troen som en gave. Igen i Efeserbrevet kapitel 2, her vers 8. For at den måde er I frelst ved tro. Og det skyldes ikke jer selv. Gaven er Guds. Gaven er Guds. Så Gud gør levende. Gud giver troen til frelse som en gave. Men han gør også noget mere. Han bevarer dem, som han frelser. Han bevarer dem. Filipperbrevet, kapitel 1 og vers 6. Han, som har begyndt sin gode gerning i jer, vil fuldføre den indtil Kristi Jesu dag. Han har gjort os levende. Han har givet os troen. Han har retfærdiggjort os og genfødt os ved den tro. Og så har han begyndt en gerning i os. Og den gerning giver han os et løfte om, at han vil fuldføre. Det vil sige, det som han har begyndt, det vil han føre til ende. Amen. Prøv at slå op i Johannes evangeliet, kapitel 6, og vers 37. Johannes evangeliet, kapitel 6, og vers 37. Og Jesus han siger her,
alt hvad faderen giver mig, skal komme til mig. Og den, der kommer til mig, vil jeg aldrig vise bort. For jeg er kommet ned fra himlen, ikke for at gøre min egen vilje, men hans vilje, som er sendt. Og hans vilje er, at jeg ikke skal miste noget af alt det, han har givet mig, men oprejser det på den yderste dag. For min faders vilje er, at enhver, som ser sønnen og tror på ham, skal have evigt liv, og jeg skal oprejse ham på den yderste dag. Skriften lægger vægt på Guds suverænitet i frelsen, som vi ser her. Og så lægger den også vægt på Guds suverænitet i bevarelsen af dem, som faderen har givet til sønnen. Dem, som han har kaldet og udvalgt. Og den kaldelse og udvalgelse fandt sted før jorden blev grundlagt. Efeserbrevet kapitel 1 og vers 4. Før verden blev grundlagt, har Gud i ham udvalgt os til at stå hellig og uden fejl for hans ansigt i kærlighed. Så det som Gud han har planlagt før verden blev grundlagt, det vil ikke lige pludselig blive overtrumfet af forskellige omstændigheder, således at Guds evige plan lige pludselig fejler. Nej, Gud er suveræn. Han har fuld kontrol over sit skaberværk. Og de beslutninger, han træffer, dem er der ingen, der kan overtrumfe. Dem er der ingen, der kan ændre på. Som A.W. Pink han sagde, hvis Guds beslutning har været fra evighed, så vil den vare til evighed. Amen. Så uden at gå for meget i dybden med baggrund for de forskellige teologiske perspektiver, så kan vi konkludere, at det synspunkt, der holder til suveræniteten af menneskets frie vilje til at tro til frelse, vil også hævde, at menneskets frie vilje gør det muligt for det at miste sin frelse. Hvorimod det synspunkt, som jeg vil argumentere for, er det bibelske, der holder til Guds suverænitet i frelsen, vil også hævde, at Gud bevarer dem, som han frelser indtil enden. En god definition af den bibelske lære er Wayne Grudem, som skriver i sin systematiske teologi. De troendes udholdenhed betyder, at dem, som virkelig er født på ny, vil blive bevaret af Guds kraft og holde ud som kristne indtil enden af deres liv. Og kun dem, som holder ud til enden, har været virkelig født på ny. Men er det bare så enkelt? Kan man bare sige det så enkelt, at en gang frelst, altid frelst, og så behøver vi ikke at bekymre os mere om det? Hvad så med den kamp, vi står i? Hvad så med den kamp, vi står imod djævlen og mod kødet og mod verden? Hvad så med alle de eksempler på folk, der falder fra troen? Hvad så med alle de skriftsteder, som indikerer, at man kan miste sin frelse? Og jeg vil forsøge at besvare nogle af de spørgsmål. Men sandheden er selvfølgelig, at det kristne liv ikke bare er enkelt og lige til. Det er fyldt med mange forskellige vanskelige omstændigheder og kompleksiteter og tilsyneladende paradokser. Men det, som er vigtigt for os at forstå som udgangspunkt, det er, at når Gud han giver os løfter i skriften, så står de fast. Så står de fast. Vi kan regne med det. Vi har ikke friheden til at tage umiddelbart vanskelige skriftsteder i Bibelen, og så stille dem op imod andre skriftsteder, for dermed at bevise et synspunkt, som annullerer Guds løfter. Det har vi ikke friheden til at gøre. Det kan vi ikke gøre. Bibelen modsiger ikke sig selv. Nogle gange så kan man få indtrykket af, at den gør det. Men sandheden er, at der er perfekt harmoni i Guds ufejlbarlige ord. Og det vi skal se lidt på nu, det er spørgsmålet, jamen hvorfor er det folk, de falder fra troen? Hvordan skal vi forstå, hvad det er, der sker? Før vi gør det, så lovede jeg indledningsvis, at jeg lige vil forklare titlen på prædiken, Fri, frelst og forsvundet. Hvad mener jeg med det? Det, at mennesker kommer til tro og begynder at komme i en kirke, og derefter forsvinde igen, det er faktisk et meget stort problem for mange kirker. Der bliver lavet workshops og programmer, og der bliver lavet hjemmesider og marketingstrategier, og for at finde ud af, hvordan kan vi løse det her problem. Hvordan kan vi finde en måde, hvor vi kan, så at sige, lukke bagdøren, så at dem, der kommer ind i kirken, de bliver inde i kirken, og ikke siver ud af bagdøren.
det primære mål for mange kirker i dag, og det er grunden til det er, at man ligesom fokuserer på kvantitativ vækst. Det handler om at få en masse mennesker ind i kirken, og ligesom vokse på den måde. Og for at opnå det, så skal vi finde på en eller anden løsning på det her problem med kirkeflugt. De tror, at grunden til, at folk de falder fra, og de forsvinder ud af kirken, det er, at kirken på en eller anden måde ikke rigtig får mødt deres behov. Og derfor så må kirken gøre et eller andet for at gøre kirken mere attraktiv og spændende, så at de mennesker, der kommer ind, de får mødt deres behov og får lyst til at blive der. Og så de ikke forsvinder. Men mens mange søger efter den gyldne opskrift på at lukke bagdøren til kirken, så glemmer de, at Bibelen faktisk giver klare svar på, hvad problemet egentlig er. Og en af de klareste skriftsteder, som vi har omkring det her i Bibelen, er 2. Timotheus, eller 2. Peters brev, det andet kapitel og vers 22. Vi må gerne prøve at slå op. Der står, hunden vender tilbage til sit eget bræk. Og når en so er vasket, vælter den sig i sølet. Peter citerer her et ordsprog i forlængelse af en længere beskrivelse af de falske profeter og lærer. Og det, som der var med de her profeter, det var jo, at de gav sig ud for at være Guds tjenere. Men i virkeligheden, så var de ugudelige mennesker. Man kan sige med formiddagens budskab, de gav sig ud for at være ørne, men i virkeligheden var de rotter. Man kan sagtens tage en hedning, og så lære ham at ligne en kristen. Man kan lære ham at gå i kirke, man kan lære ham at tale pænt, man kan lære ham at opføre sig ordentligt, og have et ordentligt sprog, og ligesom være moralsk korrekt på mange måder. Så han ligner en af de kristne. Men fordi der ikke er harmoni mellem hans ydre handlinger og hans indre tilstand, så vil det før eller senere vende tilbage til det, som stemmer overens med deres natur, nemlig synden. Man kan godt tage en so, og så vaske den. Virkelig gøre den pæn, virkelig gøre den ren, så den bare shiner, den her so her. Giv den deodorant og klæde den i kjole og hvidt, så den ser virkelig flot ud. Men når dagen er omme, så vil den vælte sig i søl, fordi det er dens natur. Du kan også tage og servere den fineste ret, den fineste retters gourmetmenu for hunden. Men når dagen er omme, så vender den tilbage til sit eget bræk. Fordi det er dens natur. Hvis et menneske skal elske kirken, elske Bibelen, elske de troende, elske retfærdighed, være brændende i ånden og tjene Herren, så sker det ikke ved, at kirken får et nyt, spændende, attraktivt, underholdende program. Nej, så sker det ved, at Gud ændrer det menneskes natur, som vi også har hørt om her til formiddag. For at være en hedning, der elsker sin synd, til at være en kristen, der elsker Guds retfærdighed. Som vi har hørt om i dag, at vi er blevet nye skabninger i Kristus. Det gamle er forbi, og noget nyt er blevet til. Men der er blevet en ny skabning i Kristus Jesus. Alting er nyt. Alting er forandret. Og den forvandling er ikke mindre end et mirakel. Og når den forvandling sker i et menneske, så bliver problemet ikke låsen på bagdøren. Så bliver det hængslerne på fordøren. Fordi så vil han komme bravende ind hele tiden, for at være sammen med de troende, for at have fællesskab med de troende, for at høre Guds ord. Så vil han være ivrig efter at være sammen med Guds folk. Amen. Og når kampen så kommer, når verden begynder så at presse på og rase i den troendes liv, så giver Herren noget, og så giver Herren styrke til at gennemleve trængslerne og holde ud indtil enden. I det samme kapitel, vi læste i 2. Peters brev, kapitel 2, så siger Peter i vers 9, at Herren formår at fri de gudfrygtige fra fristelse. Det står ikke, at det er de troende, der ligesom formår på en eller anden måde at overkomme de her fristelser. Der står, at Herren formår at fri dem fra fristelser. Skriften giver os en løfte om, hvordan
Han bevarer de troende. Men samtidig så ser vi også, at skriften giver meget stærke advarsler imod frafald. Som vi har set, så kan vi ikke bare fortolke advarslerne som et spørgsmål om, at vores tro ligesom hele tiden er på spil. Vores tro ligesom hele tiden er på fare, og vi hele tiden ligesom skal være bange for, om vi nu kommer til at miste vores frelse, eller hvad der nu sker. Nej, løfterne tager præcedens over advarslerne. Det, som advarslerne har til hensigt at sige til os, det er, du må klare det indtil enden ellers. De fungerer som et virkemiddel for os, til at holde ud. De er designet til at motivere os til at holde fast i troen og ikke give op. Og jeg kan nævne, at der er mange advarselstekster i skriften. Jeg kan bare nævne 3 af dem her. Lidt hurtigt. Markus evangeliet kapitel 13 og vers 13, hvor der står, og I skal hades af alle på grund af mit navn. Men den, der holder ud til enden, skal frelses. Johannes evangeliet kapitel 15 og vers 6. Den, der ikke bliver i mig, kastes væk som en gren og visner, men samler dem sammen og kaster dem i ilden, og de bliver brændt. Romerbrevet kapitel 8 vers 13. Hvis I lever i lydighed mod kødet, skal I dø. Men hvis I lever ved åndens hjælp og dræber længens gerninger, skal I leve. Og mange flere skriftsteder kan vi nævne, men pointen er, at skriften advares imod frafald, og vi skal tage disse advarsler alvorligt. Som troende så befinder vi os i en kamp. Og selvom Gud han bevarer os, så formaner han os samtidig til at være overvågne og til at arbejde på vores frelse med frygt og væven. For vores modstander djævlen, han går rundt som en brølende løve, og han leder efter nogen at sluge, som der står i 1. Peters brev 5. Jamen hvad er det så skriften siger om dem, som bliver slugt af løven, og dem, som falder fra troen? Det vi skal være opmærksom på, det er, at mange af dem, som bekender sig som troende, som umiddelbart lever som troende, endda, som vi har set med det meget skræmmende vers fra Matthæus evangeliet 7:22, gør mange store gerninger og mange ting i Guds navn, de vil falde fra troen, fordi de aldrig har haft den frelsende tro. De var frie, de var frelst, de forsvandt. Fordi den såkaldte frihed og den såkaldte frelse aldrig var ægte. Bekendelsen var der, gerningerne var der, men hjertet og livet var der aldrig. Prøv at slå op en gang i Matthæus evangeliet kapitel 13. Vi skal ikke læse versene der, men det vi ser her fra vers 19 til 23, vi har faktisk hele den første sektion fra det første vers, lignelsen om sædmanden. Men det som Jesus han viser i den her passage her, gennem lignelsen om sædmanden, det er de forskellige tilstande, som et menneske kan befinde sig i med hensyn til Guds ord i deres liv. Og kun en af de her tilstande beskriver den, der frelses ved Guds ord. Nemlig den, som i vers 23 hører ordet og fatter det, og så bærer frugt og giver 100 eller 60 eller 30 folk. Man kan sige, at det var dem, som havde ører til at høre, som vi taler om. De hører ordet, de hørte, hvad Jesus han sagde, de forstår det, og så sker der noget i dem. Den nye fødsel, og de begynder at bære frugt. Men der er også dem, som ser ud, som om de bliver frelst, ser vi i den her lignelse. Fordi der er nogen, som tager imod ordet, og de tager imod det med glæde, som, når det bliver hørt. Det ser vi i vers 20. Det sædekorn, der bliver sået på klippegrund, det er ham, der straks tager imod det med glæde, når han hører det. Men det har ikke nogen rod i sig. Der har ikke nogen rod i sig. Der er ikke nogen sand frelse, og derfor så holder det kun en tid. Og når kampen og modstanden og stormen og trængslerne, de kommer, så falder de fra, som det står i vers 21. Vers 22. Det, som blev sået mellem tidsler, det er ham, der hører ordet. Men denne verdens bekymring og rigdoms blændværk kvæler ordet,
så det ikke bærer frugt. Dem, som falder fra tronen, falder ofte på grund af verdens bekymringer og rigdoms blændværk. Fordi deres natur ikke er blevet forvandlet af Guds mirakuløse frelseskraft, så deres tanker, de er stadigvæk bundet af den her verden. Og det ord, som de har hørt, det bliver kvalt. En af de bekendte kristne, som var sammen med Lukas og sammen med Epaphras, og som havde et nært forhold til Paulus, og som også var der under den meget hårde trængselstid, som Paulus oplevede med forfølgelser og også hans fængsling i Rom. Det var Demas. Demas, han var tæt på Paulus. Demas, han var en af brødrene. Paulus, han skriver i 2. Timotheus, kapitel 4, vers 10, at Demas forlod ham af kærlighed til denne verden. Demas var en af brødrene. Han var med i tjenesten. Han var sammen med brødrene, og han blev også nævnt i Kolossenserbrevet og i Filemon. Demas, han var med i forkyndelsen af evangeliet på et tidspunkt, hvor Gud han gjorde mægtige store gerninger og under. Han havde alle de ydre tegn på at være en god kristen mand. Han var fri. Han var frelst. Så forsvandt han. Vi kan også nævne nogle andre. Hymenæus og Philetus, som også var blandt de troende. Som også var blandt dem, der fulgte vejen. Men så står der i 2. Timotheus 2:18, at de kom bort fra sandheden og fulgte vranglandet. De var frie, de var frelst, de var forsvundet. Det mest kendte eksempel i skriften er naturligvis Judas Iskariot. En af Jesus' egne disciple. Han vandrede rundt med Jesus. Han så hans mirakler. Han hørte hans undervisning. Han var en del af dem, der stod Jesus allernærmest. Og hans disciple havde ingen anelse om, at Judas faktisk var en falsk bror og en forræder. Han var fri. Han var frelst. Så forrådte han Jesus, og så forsvandt han. Når vi tænker på de her bibelske eksempler, så må vi også, så må vi som tror, vi må i endnu højere grad tage advarslerne til os. Hebræerbrevet kapitel 2, vers 1. Derfor må vi så meget mere give agt på det, vi har hørt, så vi ikke glider bort fra det. For når selv det ord, der var talt ved engle, havde gyldighed, og enhver overtrædelse og ulydighed fik sin velfortjente straf, hvordan skal vi der kunne gå fri, hvis vi lader hånd om en frelse så stor? Skriften henvender sig til os, som tror, når den formaner os i 1. Korintherbrev kapitel 10 og vers 12 med ordene. Derfor skal den, som tror, at han står, se til, at han ikke falder. Vi som tror skal se til og være opmærksom på, at vi ikke falder. Ja, det er sandt, han bevarer os som tror, men advarslerne er virkelig advarsler, og vi må tage dem alvorligt. Slå op med mig i 1. Johannes brev, kapitel 2. Og der skal vi lige se på nogle enkelte vers der. I vers 18 og 19. 1. Johannes brev, kapitel 2, og fra vers 18 til 19. Johannes han skriver: Kære børn, det er den sidste time, og som I har hørt, at antikrist skal komme, er der nu fremtrådt mange antikrister. Deraf ved vi, at det er den sidste time. For os er de udgået, men de var ikke af vore. For hvis de havde været af vore, ville de have blevet hos os. Men det er sket for, at det skulle blive klart, at ingen af dem er af vore. Hvem er det, som falder fra tronen? Hvem er det, som forkaster Jesus Kristus til fordel for denne verden? Som vender sig til vranglæren og denne verdens visdom frem for Guds ord? I de her vers her, så ser vi, at de var af vore. Det vil sige, at de var en del af flokken.
De var i blandt dem. Og så gik de ud fra dem, det vil sige, de faldt fra. De faldt væk fra troen. De, som faldt fra troen her, de bliver beskrevet med et meget stærkt udtryk. De bliver beskrevet med udtrykket antikrist. Det er meget, meget stærke ord. Og det her ord her giver os med det samme associationer til meget unge mennesker. Men de her mennesker, som der refereres til her i teksten, det er hverken paven, eller Hitler, eller Stalin, eller Mao, eller andre, vi kunne tænke på, er ekstremt onde mennesker. Sammenhængen fortæller os her, at antikristerne er dem, som var hos dem. Dem, som var en del af fællesskabet. Men som faktisk var modstykket til den beskrivelse, som Johannes giver af de hellige i de forudgående vers. Og den kan vi læse her fra vers 13 til 17, hvor han beskriver. Og der står, jeg skriver til jer, fædre, I kender ham, som har været fra begyndelsen. Jeg skriver til jer, unge, I har overvundet den onde. Jeg har skrevet til jer, børn, I kender fædrene. Jeg har skrevet til jer, fædre, I kender ham, som har været fra begyndelsen. Jeg har skrevet til jer, I unge, I er stærke, Guds ord bliver i jer, og I har overvundet den onde. Elsk ikke verden, og heller ikke det, som er i verden. Hvis nogen elsker verden, er faderens kærlighed ikke i ham. For alt det, som er i verden, kødets lyst og øjnenes lyst og pral og jordisk gods, er ikke af faderen, men af verden. Og verden og dens begær går til grunde, men den, der gør Guds vilje, bliver til evig tid. Men dem, som er antikrist, de, vers 13, de kendte ham ikke. Vers 14, de overvandt ikke den onde, og var ikke stærke, og Guds ord blev ikke i dem. Vers 15, de elskede verden og det, som var i dem. Vers 16, faderens kærlighed var ikke i dem. De elskede kødets lyst, øjnenes lyst og pralen med jordisk gods. Vers 17, de gør ikke Guds vilje, men går til grunden. De var frie, de var frelst, og så forsvandt de. Fordi i virkeligheden var de ikke en del af Guds folk. Deres indre tilstand var antikristelig, og derfor var de ikke af vores, det vil sige, de var ikke troende. Vores beskriver de troende, som er positivt beskrevet i vers 13-17. Og vers 19, hvis de havde været vores, det vil sige, hvis de havde været troende, så ville de have blevet hos os, står. Det vil sige, så ville de have forblevet i troen. De ville altså have holdt ud til enden. Men da de ikke gør det, så er det bevis på vers 19b, at ingen af dem var af vores. Det vil sige, ingen af dem var troende til at komme. Faldt de fra troen? Ja. Faldt de fra frelsen? Nej. De faldt fra troen, fordi de ikke var frelst. De faldt fra troen, fordi deres tro var som det sædekorn, der faldt blandt tisler. I begyndelsen så spirede det fint op, og der var masser af liv og synlige tegn på ordets positive virkning. Men der var ingen rødder. Der var ingen sand frelse. Og derfor så opstod der en stor konflikt mellem deres umiddelbare kristne liv udadtil, og den ukristne, antikristne tilstand indadtil. Og det endte med frafald. Ligesom med Demas, ligesom med Judas, ligesom med de andre, som faldt fra troen. Hvad er det, som jeg vil sige med det her budskab? Det jeg ønsker, det er, at jeg gerne vil opmuntre dig. Jeg vil gerne opmuntre dig med Guds løfter. Jeg vil gerne opmuntre dig med at sige, at det gode værk, som han har begyndt i dig, det vil han fuldføre. Han slipper dig ikke. Han forlader dig ikke. Han lader dig ikke i stikken. Men han, som har kaldet dig, er trofast. Amen. Han har dig i sin sikre hånd. Hvis der var op til dig eller mig, så var vi faldet fra for længst. Men han slipper dig ikke. Ingen skal drive os ud af hans hånd. Og når du falder, så rejser han dig igen.
Når du løber væk, så henter han dig tilbage. Når du falder i synd, så har vi en talsmand. 1. Johannes 2:1. Og når du bekender din synd, så står der i 1. Johannes 1:9, at han er trofast, og han er retfærdig, og han tilgiver vores synder, og renser os fra al vores uretfærdighed. Amen. Er det ikke fantastisk at have sådan en frelser? At have sådan en formidler? Amen. Hvis du er usikker på, om du kan miste din frelse, så prøv lige at høre på den her liste af ting, som en pastor, der hedder Brian Borgman, han giver, som forklarer, hvad der egentlig vil kræves, hvis man skulle kunne miste sin frelse. For det første, så vil Gud, han vil blive nødt til at nedlægge veto mod sin egen evige plan og formål. Hans evige hensigt. Han ville skulle ændre sin hensigt. For som vi har læst, så var det før jordens grundvold, at han udvalgte os. Han ville skulle gå tilbage i evighedernes evighed, hvor han udvalgte os, og så annullere den udvælgelse. Når man for eksempel stemmer, for eksempel til politiske valg, så i nogle lande, så har man, hvis man finder ud af, at jeg kommer til at stemme forkert, så kan man faktisk få lov at stemme om. Men Gud, han stemmer ikke om. Han fejler ikke. Han annullerer ikke sin udvælgelse. En anden ting, du vil faktisk blive nødt til at finde på en måde, hvor du kunne skille dig fra kristelig kærlighed. Men som vi har læst, så er der absolut ingen, der kan gøre det. Ingen kan skille os fra kristelig kærlighed. Gud vil skulle sige, nu har jeg elsket dig så længe, nu gider jeg simpelthen ikke mere. Altså, nu hader jeg dig. Det er sådan noget, vi kan finde på. Men det kan Gud ikke finde på. Gud, han er den samme i går og i dag og til evig tid. Amen. En anden ting. Du vil skulle finde på en måde at annullere Kristi forsoningsværk, som forfatteren til Hebræerbrevet siger, allerede har ført os til målet. Hebræerbrevet kapitel 10, vers 14. Du vil skulle få Jesus til at tilbagekalde virkningsfuldheden af hans nåde i forsoning. Du vil blive nødt til at overbevise ham om at sælge dig tilbage. Fordi forløsningen, det handler om at købe slaver fri. Så han bliver nødt til at sige, jamen, prøv lige at høre her, jeg har godt nok købt dig fri, men det her, det fungerer simpelthen ikke. Altså. Jeg sælger dig tilbage. Og så vil jeg i øvrigt have en ordentlig kreditnota på det her også. Jeg har beholdt kvitteringen, og det her, det fungerer ikke. Han bliver også nødt til at trække tilregnelsen tilbage. Da Jesus han gav sit liv på korset, så blev verdens synd lagt på ham. Verdens synd blev tilregnet ham, således at hans retfærdighed kunne blive tilregnet os, som tror. Jesus ville skulle overbevise faderen om at tage den vrede, som han allerede har taget på korset. Den vrede, som allerede blev lagt på Jesus, den vil han skulle overbevise faderen om at tage tilbage fra ham, og så lægge på dig igen. Du vil blive nødt til at få Gud til at tilbagekalde sin beslutning om retfærdiggørelsen. Men Gud trækker ikke sine beslutninger tilbage. Romerbrevet kapitel 5, vi er blevet forligt med Gud. Du bliver nødt til at overbevise ham om at annullere forligelsen. Så han kunne sige, jeg fjernede fjendskabet, så vi blev venner, men det fungerede ikke så. Nu er vi altså fjender igen. Fint venskab, så længe det varede. Men nu er vi fjender igen. Han ville skulle annullere sin adoption af dig. Altså, Gud han vidste altså godt, hvad det var, han fik, da han adopterede dig. Dengang han underskrev adoptionspapirerne, der var han godt klar over, hvad det var, han gik ind til. Så han tager dig ikke tilbage til børnene. Du vil skulle få Jesus til at træde tilbage som din talsmand og formidler. Jeg kender I dem, som jeg har set i film nogle gange, så når der er nogen, der siger, at jeg har ikke brug for nogen advokat, jeg skal nok tale for mig selv. Så nogle, det er det, man kalder en idiot. Dem, der gerne vil være deres egne advokater og forsvare sig selv. Hvis man har en rigtig, rigtig god advokat, en rigtig god forsvarer, så beholder man ham. Men selvom du gerne vil af med Jesus, så vil du ikke kunne komme af med ham. Den her advokat, han kan ikke fyres. Han er din formidler mellem dig og Gud.
En anden ting, som du ville skulle gøre, det var, at du blev nødt til at få Jesus til at holde op med at bede for dig. Fordi der står, at han går i forbøn for os. Det var hans ypperste præstelige bøn for apostlen Peter, der førte Peter tilbage efter hans dybe fald i synd med fornægtelsen af Jesus. Du vil skulle få Helligånden til at fortryde den nye fødsel. Kan I forestille jer det? På en eller anden måde at få dig ikke født igen. Hvordan skal det lige fungere? Det ved jeg ikke. Født på ny i 3 dage. Og vi trækker lige tilbage. Nej, det går ikke. Du vil skulle få ham til at tage besejlingen af. Ånden er givet os som en besejling, eller som et pant på den arv, som der vender os i himlen. Han vil skulle erklære, at det evige liv, som han har givet dig, det var faktisk ikke evigt alligevel, men det var faktisk et x antal år. Eller hvor længe det nu varede. Men min forståelse af evig, det er, at det er længere end et x antal år. Min forståelse af evigt, det er, at det er evigt. I evighedernes evighed. Amen. Og til den her liste, der kan vi få flere ting. Vi kunne for eksempel få til, at du vil blive nødt til at overbevise ham om at slette dit navn fra livets bog. Og finde de store guddommelige viskeleder frem. Men det gør han. Det gør han. Fordi Gud han går ikke tilbage på sit ord. Han er trofast. Han er retfærdig. Og den som er begyndt, den gode gerning i os, han vil fuldføre den indtil Kristi Jesu dag. Samtidig så vil jeg også gerne opmuntre dig til at kæmpe kampen med advarslerne for øje. Fordi dagene er onde. Dagene er onde. Der er en kamp. Vi står i en kamp. Vi må holde fast i troen. Og med Paulus' ord til Timotheus, så vil jeg sige, strid den gode strid med tro og med god samvittighed. Lad os prøve lige at læse verset, som vi indledte med igen. Johannes evangeliet, kapitel 10, og fra vers 27-30. Mine får hører min røst, og jeg kender dem, og de følger mig. Og jeg giver dem evigt liv, og de skal aldrig i evighed gå fortabt, og ingen skal rive dem ud af min hånd. Det min far har givet er større end alt andet, og ingen kan rive det ud af min faders hånd. Jeg og faderen er et. Amen. Skal vi bede sammen? Himmelske Far, vi takker dig for din frelse. Vi takker dig fordi, at før jorden blev grundlagt, så har du kaldet os og udvalgt os. Du har kastet din kærlighed på os. Og vi takker dig fordi, at ingenting kan skille os fra din kærlighed. Vi takker dig fordi, at vi med tro og frimodighed kan kæmpe den her kamp og vide, at vores frelse er sikker. Vi takker dig, fordi vi ikke skal leve i frygt hver eneste dag om, falder jeg nu for mister jeg nu min frelse. Men Herre, når du har forandret os, når du har givet os et nyt liv, når du har gjort os til nye skabninger, så er vi virkelig nye. Så har vi lagt det gamle liv bag os, og vi lever i Kristus. Et nyt liv. Det er ikke længere os, der lever, men det er Kristus, som lever i os. Og Herre, vi beder dig om, at vi, som er her, også må opleve den her uge og blive styrket ved dit ord, så vi må stå stærkere i den her kamp. Så vi må med større styrke kunne stride troens gode strid. Og vi beder dig om, Herre, at vi med din nåde vil herliggøre dit navn med vores liv. Det beder vi dig om i Jesu Kristi navn. Amen.